Michael. Det er mig, coronamanden. Superhelten. Du har glemt at spritte af under hele julekalenderen, og du har ikke haft maske på. Vil du dø? Hvad fuck er du? Nej! Michael. Du kommer op der. Du har... Fuck. Forstår du, hvor det kunne se ud? Ja, fuck dig egentlig. Fuck dig. Fuck dig, Michael. Fuck. Michael, du har corona. Nu skal du til at blive aflevet, ligesom Mette Mink aflevede alle minkene. Coronamanden, stop med at mobbe dit fucking luder. Den hellige ånd! Åh nej, den hellige ånd. Jeg fucking dør sikkert lige om lidt. Fucking dræber dig med mine laserbeams. Nye. Min søn. Har Michael lige dræbt sin egen fucking søn? Hvordan giver det mening, og er han stadig efterfulgt? Følg med i næste afsnit.